Her er kataloget, det store varekatalog for butikken Friluftsland. Og her handler det om at sørge for, at noget kan falde ned. Det vil sige, at jeg har trukket det hele op, sådan så man fornemmer, at der er dybt ned at falde. Og så kommer man ind i entréen her, som er sådan, altså det her det hele er med. Og så har jeg lavet nogle små ikoner herovre for de forskellige varegrupper. Og så er der kapitelstarter, som altid skal indeholde et stort billede og en faktaboks herover, ikonet for hvilke varegruppe vi er over i. Og her har vi så noget særligt for Friluftsland, nemlig portræt af en medarbejder, en historie om hvornår hun var der, og så der hvor hun var. Fordi det er det særlige ved lige den her butik, at deres medarbejdere faktisk er meget kompetente og har været ude de steder, som de sælger udstyr til at kunne more sig i. Så det er det. Og sådan en lille bitte ikon heroppe for hvilken varegruppe det er.